Og velkommen til. Det er længe siden. Vi har haft en hel masse med Vera, og hun er nu blevet tilknyttet ride med inde på afdelingen for særlig sygdom. Så der går vi faktisk og venter på at ske ind. Og så har vi, efter vi kom hjem fra vores mareridtstur med krydstogtskibet, så har vi tænkt lidt over, om ikke vi skulle tage sådan en challenge, og jeg tror faktisk, det var i august sidste år, vi gjorde det, hvor vi bruger alt det, vi har i skufferskab. Men der er lige en fødselsdag, som kommer ind over her, så den er lige handlet ind til. Og det er meget, skulle jeg så sige. Plus, at der er en masse altså nogle grundprodukter, altså sådan noget sæbe og ting og sager, som vi skulle have. Men ellers så tror jeg, vi kører sådan en challenge, ligesom vi gjorde det. Jeg tror, jeg skulle ikke helt huske det. Men jeg tror faktisk, at vi kun brugte lige omkring 3.000. Så det ville være så fint, hvis nu vi kunne gøre det igen. Så, jeg har købt en masse af de der grundprodukter i dag. Jeg skal nok vise dem. Og så er der købt ind til noget af den der fødselsdag, der skal være. Og så også damer, hun skal også til nogle fødselsdage, så der har jeg også købt nogle gaver ind til. Men dem tror jeg ikke, jeg viser, fordi det kan være, der er nogle af de der børn fra hendes klasse af, der ser den her film. Men i hvert fald, velkommen til. Og der går bare lang tid imellem, det beklager jeg. Det gør nok også bare, det er en travl tid, altså. Nå ja, og så vi skal i gang med noget køkkenhave. Så hele huset er fyldt med sådan nogle spande. Jeg vil lave sådan et... Ja, sådan en pilehytte til pigerne. Men indtil videre kan vi simpelthen ikke lige finde ud af, hvor pokkerne skal være henne. Så jeg tror, vi laver sådan en bue ind over nogle højbed, vi har. Men det viser jeg senere. Skal I bare se alle de små spiger, der er begyndt at komme frem. Men nu pakker jeg lige ud alle de her gode sager. Prøv at se. Men velkommen til. Så nu skal I se her. Vi starter. Vi skal have noget oste, wannabe, og så har jeg købt en masse pakker af de der morgenrundstykker. Så har vi købt noget kaffe. Det var faktisk en pakke, jeg fik gratis med noget pasta, fordi at sikkert den, ja, sådan noget, når man optjener point og sådan noget. Noget mælk, noget bacon, nogle hotdogpølser, noget, gazpacho. Fordi at vi skal have sådan noget smørbrødsaften i dag. Lidt rugbrød. Se, I kan også se alle de gode tilbud. Det er derfor, vi skal have smørbrød. Så er der lidt frossengrønt. Ærter. Bønner. Majs. Og så har jeg købt den her... en eggplant på dansk. Det kan jeg ikke huske, det er også ligegyldigt. Men jeg elsker den bagt. Og så vendt i sådan noget sesamfrø. Det smager mega godt. Eller i birkes. Nøj, var det godt. Så er der nogle mandariner til madpakkerne. Noget chili mayo til Bertram. Og så prøvede jeg sådan nogle fisketing, halløjsager her. Der skal varmes, og så skal det faktisk i sådan nogle tartletter. Så tænkte jeg, det kunne godt lige være en hurtig forret. Så er der nachos. Der er til fiskefrikadeller. Der er kyllingefars. Og til almindelige frikadeller. Så har vi købt sådan nogle guf-ting her. Der var på bud. Gå for altid godt. Og så sådan nogle oste ufor. Så er der en almindelig pakke smør, og der er min smør. Så er der noget kokosmælk. Og en pakkesmasse tun. Kødpølse. Noget roast beef. Og så noget kalkun med rød peber og oliven. Og det er noget med Agnes, hun godt kan lide de der mortadella-agtige nogen. Så har vi, jeg skal kogge nogle æg nemlig. Så har vi rejer. Og italiensk salat. Så er der fuldkornstoast, så er der en dejlig ost, og så er der det der toastost, så er der noget havarti, der er en solbærmarmelade, der er en æblemarmelade, så er der lige lidt is til de små piger i fryseren, og så er der, I kan godt se, det er allermest nødvendige, jeg har købt, ikke? Stearinlys og nudler. Og så er der de her kager, og det er lidt sjovt, sådan nogle Christiansfelter. Den er godt nok gået et stykke, men det er, jeg spiser ikke så meget kage igen. Men det her, det er verdens bedste kage, og jeg elsker det bare.
elsker, elsker, elsker. Og så, fordi jeg har fødselsdag, så skal jeg også have de her kager. Sådan det. Bum. Så er der sådan noget håndvask og noget. Det var første omgang. Nå, her er det sidste af de ting, jeg har købt. Jeg købte en masse af de her spejepølser, fordi at dem kan vi godt lide. Og de kan holde sig et stykke tid. Og det, som vi jo rigtig gerne vil undgå, også nu, når vi for det første vi går ud og handler på den her måde, som vi gør, det er, at vi vil rigtig, rigtig gerne lade være ud og handle. Og hvis vi gør, så skal det kun være en eller to bestemte ting. Og det bliver sådan noget grøntsager, mælk, brød, et eller andet i den dur, ikke? Fordi vi bliver sgu sådan lidt revet med nogle gange. Så nu færre gange vi går ud og handler, nu mindre skrald og køber vi med af lys og alle sådan nogle ting, ikke? Men jeg fik også en creme på tilbud. Jeg var heldig at få 3 gange håndsæber på tilbud. Og en mousserende vin og en, Riesling. Så fik vi den der. Og så fik jeg faktisk også en plade hvid chokolade i gave. Og så har jeg fået sådan en, købt en pakke af de der øl. Så har vi også sådan et gamle her. Nu når det er sådan noget smørrødsdag, så skal vi have peberrød. Vi skal have sky. Det er der altså ikke mange, der spiser mere, vel? Og så er der salami, skulle til at sige salami til ungerne. Der er saltkød, roast beef, mørbrød, og så er der en hamburyk, ja. Og så er der til æggene, så er der lige lidt pelserejer her. I kan også se, at vi ikke begynder at spare endnu. Og så kajsalat, og så har vi faktisk også nogle sild og æg. Det bliver nærmest sådan en helt frokost, jo. Nu når det bliver smørbrødsaften i dag. Men ja, og alle de her ting, det er sådan nogle zero ting. Det er fordi, at vi skal også ud og køre og sådan noget. Og så er det meget rart at kan få et glas vin alligevel. Så det er ikke fordi, vi er blevet helt hysteriske og aldrig nogensinde er kommet os over hvid januar. Og så har vi dem her. De her saver. Og der er altså også Claus elsker dem. Og så nu når man bruger kontaktlinser. I mange af de der flydende saver. Der er sådan noget, som sætter sig på fingrene, nu når man skal have kontaktlinserne ind og ud, så er det ikke så rart. Så vi har begge typer sæber her i huset. Ja, det var sådan set det, vi har købt nu. Og så kan jeg også allerede afsløre, at jeg mangler noget olivenolie. Og jeg mangler noget gær. Mel har masser af. Men det skal jeg have købt. Men ellers så tror jeg, vi er ved at være der. Klar til at tømme. Og I skal bare se. Altså, der mangler jo ingenting i de her skuffer, vel? Jeg siger det bare. Der mangler ingenting. Nogen steder. De kan dog nok åbne, altså, så fyldt er de. Så det bliver godt at komme i gang med dem. Så, here we go. Sparemåned, sparemåned, sparemåned. Eller i hvert fald, tømme ud i skabene måned også. Det vil være dejligt. Nu fik jeg sat alle de der ting væk, som jeg har købt, men nu skal I jo se alle de der ting, jeg er ved at gro i vindueskarmene. Clausen siger, at det ligner et hårdt hjem. Nu skal vi bare se. Det gør det ikke. Det er det skide pænt med sådan nogle creme fraiche-bøtter i vinduerne. Jeg har været så heldig at få dem ned på mit arbejde. Karsten skal jo bruges nu, når vi er smørbrød i dag. Og så er der forårsløg og pluksalat og almindelig løg. De er altså blevet lige lovlig høje i forhold til, hvad jeg troede, de ville være nu. Fordi der er jo længe, så de kan komme ud. Så er der sådan noget pak choy, tror jeg det er. Og i det næste vindue, der har vi... Jeg har lavet 2 rabarber der. Og så er det... Jeg tror, det er persille. Og så har jeg latyrus, som jeg skal plante ud i krukker. Så er der et løg, sådan et hvidløg, men det tror jeg ikke, det er for varmt herinde. Så regrower jeg de her forårsløg. Og så er der chili her i. Det, altså de strækker sig lidt efter lyset, men altså jeg sætter dem jo bare, tager de nederste blade af, og så sætter dem jo bare i, i jorden dybt. Så det her, det skulle være sådan nogle løgplanter. Det synes jeg sgu ikke rigtig virker. Og... Skal vi se, vi var jo nede og male hos Fafler. Ej, det er simpelthen så hyggeligt altså dernede. Og så dem her, dem skal vi jo hænge op til påske i vores vinduer. Leder vi jo sådan nogle sjove høns.
skal nok vise nu, at de kommer op og hænge. De er da så fine. Nå, der skal I bare se her. Der kan I se mig. Hej. Vi har jo ingen plads i det her hus. Prøv at se, det der udløg, det har det rigtig godt. Her der er noget ingefær nede et eller andet sted. Den kan man ikke se nu. Så er der kartofler. Det er Antonia kartofler. Og der er altså kun to i. Håber altså, at de bliver gode. Her der skulle også være nogle løg. Jo, de har begyndt at titte frem der. Det derovre, det er ærter. Ærter, ærter. Ja, der er ærter. De er flotte, ikke? Og det er sådan nogle gammeldags sorter, som bliver helt vildt høje. Det vil vi gerne have. Så jeg forstår ikke, hvad det der brok, det går på. Det ser sgu da godt ud, mand. Se herinde, der har vi også. Og se, der er også nogle chilier der. Jeg tror, den ene er sådan en meget stærk chili. Det er nogle frø, vi selv har høstet. Jeg tror også, det her det er sådan noget pak cherry. Det er det. Det er sådan en salat, som jeg godt kan lide at stege også og sådan noget. Den er virkelig god. Og så herovre, der er en solhat. Og prøv at se det der. Det er en kerne, som Vera kom hjem med fra et æble, hun godt kunne lide. Og så tog vi det faktisk direkte fra æbleskrovet. Og så lagde vi den her ned og prøv lige at se. Det er da helt vildt fedt, altså. Men de der, de er faktisk lige blevet lagt i jorden i går, de der solhat. Men herude, der er faktisk også sat, kan I se dem, sådan nogle små hvide hornvioler, som vi håber breder sig lidt. Og det er jo sådan nogle flereårige nogen, så de skal gerne komme igen. Ja, ja, vi bliver totalt havemennesker. Og prøv at se herude, de der tomater, som jeg havde sat, som bare, ja, nu har de nok fået for meget kulde, men der var simpelthen så mange sådan nogle fluer i. Det gad jeg simpelthen ikke. Men jeg tænker bare, at hvis vi bruger det herude som køleskab, så er det nok lige lovligt koldt for sådan nogen. Men se, så er der her, det er mynte. Sådan noget marokkansk mynte. Det dufter bare godt, altså. Og alle krydderurterne her er ved at komme igen. Og purløg er der der. Men det er brasset sammen det der, fordi det simpelthen er for gammelt. Så er der jordbær. Se, der er mere purløg der. Og timian. Og der er altså det. Ja, der er masser af ting. Og hernede. Og se, der har jeg taget alle de der jordbærplanter op. Og så er vi ved at lave de der højbede hernede. Og i den bagerste derovre, der har jeg sat de der to rækker med jordbær. Og så har jeg faktisk også sat en enkelt hvid jordbær, som jeg købte over i en butik. Sådan en rigtig købeting, I ved. Og så skal vi have, altså fra det ene bed der til det andet bed derovre, skal vi have en høj bue. Vi skal bare lige finde ud af, hvordan vi får den hjem. Og der skal være sådan nogle pralebønner og alle sådan ting. Og under den spand der, der står en rabarber. Men jeg har ikke sådan en rigtig pæn rabarberklokke. Det kunne jeg så godt tænke mig. Man kan få sådan nogle flotte nogle i ler. Det ønsker jeg mig til min fødselsdag. Nå, men så der skal være tre der, og så skal vi have om på den anden side af æbletræet. Der skal være en række. Og så tænker vi, måske der kan være to rækker der. Eller så skal det bare være dobbelt højde, sådan så vi også kan have nogle gulerødder og sådan. Men altså ser det jo sørgeligt ud, vores have. Det er jo slattent. Virkelig slattent sted. Altså det er jo helt vildt. Men nu har det fået en hel masse hestelort i efteråret. Så nu håber vi altså, at det der græs, det kommer så. Vi skal have eftersået en hel masse. Og skal vi bare se. Jeg ved ikke, om man kan se dem herfra. Prøv lige at se, om jeg kan komme over til det. Der står der med også en masse kasser her. Det er sådan nogle nye kasser, som skal erstatte de der er ved at dreje de stykker her. De er også gamle, de er fra et andet hus af. Se der. Der står de to sommerfuglebuske, som jeg fik af Agnes. Og der står to valmuer. Så dem glæder jeg mig også til at få op. Men det er spire. Det pipler frem alle vegne. Jeg savner lidt min far, fordi han er jo til at ligge og damme hos krykker. Hun er faktisk i bedring, har det rigtig, rigtig godt. Så nu er hun på rullegøjder. Ikke
på krykker. Nej, jeg ser, der står nogle flere kartofler. Og så står der alle vores øl der. Vores gode øl. Men jeg tror, at det skal nok blive godt, men jeg vil rigtig gerne have haft min far. Han var virkelig, virkelig dygtig. Han havde grønne hænder. Grønne fingre hedder det. Det har jeg altså ikke. Det har jeg fandme ikke. De der pralbønder, de kommer bare slet ikke. Altså, de praler ikke med noget som helst. Så jeg ved det ikke. Det er sjovt nok, fordi de der frø, hvor vi bare har... Det her, det er bare en snackpeber, som ungerne også havde haft med i skole, hvor de har taget kernhus med hjem. Det gror og gror og gror. Så jeg ved sgu ikke, hvad forskellen er. Nu er lige vandet. Nu er det vådt, vådt, vådt. Så det ser meget vådt ud, det hele. Men de er fine, ikke? Skal I se her. Her har jeg min fine bøtte her. Skulle jeg sige kasse og mit gamle fotoalbum. Fyldt med frø. Så man sætter den sådan, så man kan se, hvornår de skal forspire. Eller... Der er en, der falder ud her. Se, den skal forspire omkring 15. april. Den her. Det er sådan en rød solsikke. Så er der dem der, vi selv har høstet. Og så er der alle dem, jeg har købt. Men jeg har jo altså godt nok... det har jeg simpelthen bare måtte sande, at det der med at købe frø, det er jo en helt anden disciplin, end at få dem ud i haven, altså. Jeg kan slet ikke stoppe igen, altså. Det er jo helt åndssvagt. Og den her, den glæder mig faktisk til. Dem skal vi have sået, de her salatfrø. Nå. Og det her, se, det er også frø, som pigerne har samlet. De er også faktisk blevet gode til at huske at så de der, eller gemme de der frø fra alt muligt, som de synes er sjovt. Rabarber, det er den, som jeg har taget to planter af der, ikke? Men prøv at se, 18 frø. Altså, jeg skal jo ikke bruge 18 rabarberfrø, vel? Så man burde lave sådan en byttebørs. Vores salat. Ej, salat kan man godt bruge, ikke? Og den her, ikke? Altså, grønkål, jeg ville virkelig, virkelig gerne. Men sidste år, hele muligheden blev bare spist af andre dyr og sådan noget end mig. Så det var lidt irriterende. Se, så har jeg købt sådan en sjov en. Er den ikke fin? Det er radiser i forskellige farver. Og så karse, fordi Agnes elsker karse. Men det er de her ærter, som jeg har købt, som bliver 150 cm høje. Fordi at vi vil gerne have dem til at gro opad. Nå, de står derude. Men altså... Jeg ville ønske, at jeg var sådan havde sådan et stort kartotek, hvor man kunne have alle de her fine frø og alt sådan noget i. Men også, altså, hvad er det her? Det er jo godt nok, men det er også sådan lidt uorganiseret, ikke? Kan I godt se. Det tror jeg ikke, min far havde gjort det her. Nej, det tror jeg ikke. Nå, asparsalat. Det lyder lækkert, ikke? Det er også sådan noget... Forspires i marts, det gider vi ikke, så vi tager det bare ude i april og juli, kan man så det ude, kan jeg se. Men havesnak, havesnak, havesnak. Og så, så ses vi altså i den næste video. Fordi nu tror jeg, der går lidt for meget have i den. Jeg snakker ikke om andet. Jeg glæder mig til maj, hvor der er en masse ude i haven, vi kan vise. Men... tak for i dag, og tak fordi I ser med. Og hvis nu der er nogen, der har bare sådan mega godt system til sådan noget frø, halløjser her, så skriv I bare en kommentar dernede, så bliver jeg bare mega glad.